Noget af det, jeg synes, der er ret fedt ved at være her, også at blive en del af et netværk. Og have den der oplevelse af, at jeg ikke er alene om at have de her drømme. Det, der har overrasket mig, er, hvor svært det er. Det er virkelig svært at dyrke grøntsager, men det er virkelig fedt, når det lykkes, og der er sygt mange måder at gøre det på. Vi startede jordbrugsskolen, fordi vi gerne ville skabe et læringsrum, hvor at vi rustede den fremtidige jordbruger til at dyrke på en regenerativ, bæredygtig måde. Jordbrugsskolen er et etårigt læringsforløb, hvor man både bliver indført i de regenerative dyrkningsmetoder og dyrkningssystemer. Man får også en bred viden om virksomhedsdrift og en tæt sammenkobling mellem teori og praksis. Man er en uge på skole, 3 uger i praktik, en uge på skole, 3 uger i praktik, frem og tilbage gennem hele sæsonen, som giver en enorm stor vidensudveksling. Så det vil sige, når eleverne de har været her en hel uge, intens faglig undervisning, og så kommer de ud på gårdene, stiller en masse spørgsmål til deres praktikværter. Hvorfor gør vi det på den her måde? Kunne vi gøre det på den her måde? Jeg har lige lært det her. Kan vi ikke lige prøve at teste det? Jeg synes, det er et ret dejligt sted at være. Og nogle af de vigtigste ting, jeg tager med her fra jordbrugsskolen, det er, at det er en helt konkret teoretisk forståelse og perspektiver. Og så er det den praktiske erfaring, altså den helt kropslige praktiske erfaring. Og så er der en ret stor frihed for, at man selv kan vælge, i hvilken retning man gerne vil gå. Og derved kan man jo også finde det praktiksted, der giver en lige præcis det, som er det, man gerne vil lære. Og særligt også altså det er både det sociale, men også det faglige fællesskab, som går på tværs af hele landet. Så har vi jo enormt stor fokus på jordbiologien. Jordbiologi er ikke noget, der bliver undervist særlig meget i endnu på erhvervsskolerne, men det er noget, vi kan se er helt afgørende for, at vi får et paradigmeskift i den måde, vi går til jorden på. Det er faktisk game changeren. Vi observerer og anskuer og bruger ressourcerne på en helt anden måde, end vi er vant til. Jeg føler mig meget bedre klædt på til at skulle starte en grøntsagsproduktion. Jeg har fået meget mod på at prøve en masse nye ting af, og ikke nødvendigvis ende i de her faste rammer for, hvordan en grøntsagsproduktion skal se ud. Og er blevet inspireret af både af mit praktiksted og alle de forskellige praksiser, vi har hørt om på jordbrugsskolen. Til næste sæson, når jeg bliver færdig her på jordbrugsskolen, så starter jeg min egen grøntsagsproduktion op på Ærø. Både til private, men også restauranter, og inviterer også ind til undervisning og forskellige kurser, så de også kan lære om, hvad det vil sige at dyrke på en regenerativ måde. Vi tænker ikke nødvendigvis, at jordbrugsskolen skal være her for altid. Det er ikke et livsprojekt. Det er set som et forandringsværktøj, og det er set som en model, som kan skaleres og replikeres. Men jordbrugsskolen har i hvert fald sat på dagsordenen, at det altid regenerative jordbrug er en del af det, vi skal undervise i fremtiden på erhvervsskolerne. Og vi kan allerede se, at der er i hvert fald lige nu en Gartnerskole, som har ændret sit program og den måde uddannelsen er strikket sammen på. Og der er sat en hel del i gang på mange landbrugsskoler i forhold til at opkvalificere underviserne. I stedet for at gå og råbe op om, at noget er forkert, så tror vi på, at eksemplets kraft er den stærkeste. Og hvis vi laver den skole, vi tror på, så er der også andre derude, der kan se, at det er en fornuftig vej at gå og føler sig inspireret af det, så er vi jo egentlig lykkes med det.